Jeg er lige blevet vækket ved, at der er blevet banket mega voldsomt på min dør. Og så står der en ude foran og sådan, breakfast. Og jeg er sådan, now? Og han er sådan, yes, breakfast. Så jeg er sådan, okay, så kommer jeg vel ned. Jeg forstår det ikke, fordi først så, jeg vidste ikke, der var inkluderet morgenmad. Det ved jeg heller ikke, hvad det er. Og så havde jeg tænkt, at jeg ville sove. Så klokken det var 8-9. Men nu er klokken 7. Og nu gør jeg ned og får lidt morgenmad åbenbart. Men ja, det er i dag. Jeg skal på øhop. Så det bliver godt. Super forvirrende, at jeg lige kom op fra morgenmaden. Jeg fik at vide, at jeg skulle skifte værelse. Og jeg har jo kun lige til klokken 1. Fint nok. Der var nogen, der skulle have værelset nok med balkongen. Men nu har jeg fået det her værelse. Jeg tror, det er større. Det ser også lidt finere ud. Så det er alt mit råd herovre. Og mit råd, men sådan et andet skab. Der er så ikke nogen balkon, og badeværelset er større i hvert fald. Men ja, det er meget okay, tænker jeg. Det kan være, at de ligger mig ned og sover i et times tid. Og hvor er jeg træt. Totalt smadret. Jeg ville have sovet 2 timer længere, end jeg gjorde, fordi jeg blev vækket af. Jeg bare blev banket af. Det var virkelig højt op, og sådan, gud, er der noget galt? Ja, nej. Jeg har bare ligget. Eller jeg ligger stadig. Jeg tror, jeg skal ud kl. 12. Det er om en lille time. Jeg ved ikke, om jeg skal... Altså, om jeg kan blive herinde til kl. 1. Men nu har jeg bare... Altså, jeg har pakket alt, så jeg er klar til at smutte. Og så starter øhoppet. Det er jeg ret spændt på. Jeg glæder mig lidt til at finde ud af, hvor lang tid vi skal med den der færge. Fordi jeg er ikke så god til at sejle, men det må jo gå. Jeg er lige landet på de Fuji-øen. Og ja, det var lidt noget værre rod. Det tog 3 timer at komme over med en offentlig færge. Lige så han er mega dårligt. Og så har jeg fået, så kom jeg hen, og jeg fik jo at vide, at der stod nogen og hentede mig og sådan ting. Og der kom så nogen og hentede mig. Men det her sted, jeg tror ikke, der bor nogen andre end mig. Det er et lille sådan pisseværelse. Der hænger, okay. Det er helt vildt. Okay, det her er døren jo, når man kommer ind. Så er der et forhæng der. Og hvis jeg åbner det, så er der simpelthen bare et vindue direkte ud til hvor man er. Altså hvor sådan faktisk bare udenfor, jeg ved ikke om... Altså det der, det er receptionen, man kan se der. Det er lidt underligt, og det er altså sådan helt udenfor. Nå, der er en dobbeltseng. Et fjernsyn, jeg ved ikke om det virker. Så står der bare lidt en kost. Så er der, se, så står der skab her, ikke? Og så er der sådan et lille rum. Sådan en lille åbent. Jeg ved ikke, hvad det er her. Og det er sådan lige præcis stort nok til, at man godt kan komme imellem. Og så er badeværelset, der er mega varmt ude på det badeværelse. Det er helt forfærdeligt. Det er bare toilet og en håndvask. Der er ikke noget toiletpapir. Og en bruser i hjørnet. Ja. Planen er, at jeg skal have fundet ud af, hvor jeg kan hæve nogle penge, og så skal jeg finde ud af, hvor jeg kan få noget mad, for jeg har ikke fået noget mad siden klokken 7 i morges. Og det er ikke en gruppetur. Det fik jeg slet ikke lige nævnt. Der er ikke andre her. Og der var heller ikke, jeg fik egentlig stået der i papirerne, at jeg ville blive kørt hen til færgen, hvor jeg så ville mødes med de andre. Men der var ikke nogen andre. Ja, så jeg ved ikke. Jeg er stadig selv.
Jeg er kommet til noget, der ligner mere noget hyggeligt, men ja, det er kun stedet, jeg bor, der lige ikke er så hyggeligt. Og så er der sådan nogle små områder, men ellers er det rigtig fint rundt omkring på øen. Okay, så jeg håber, man kan høre mig, for den der larmer helt vildt, den der aircondition. Jeg har købt nogle ting. Jeg har købt nogle et eller andet. Så har jeg købt sådan et eller andet. Og sådan et eller andet kage. Jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve at smage det lidt senere. Jeg har snakket med en fra selskabet af, men hun vidste ingenting, og hun kunne ikke noget, og hun vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Så nu er jeg så lidt forvirret over, hvad der skal ske, og at jeg er selv på en grupperejse, og at jeg skal på en kajaktur og en snorkeltur selv. Og så kunne jeg lige så godt selv bare have købt nogle dykkerbriller. Det er nok billigere end den grupperejse. Så vi fortsætter totalt kaos. Okay. Wow. Jeg kommer klar til at gå i seng. Og så finder jeg simpelthen bare ud af det hele i morgen. Jeg må simpelthen bare prøve at gå rundt. Jeg skal finde et sted, jeg kan hæve. Så skal jeg finde en hyggelig café. Læse ude på stranden. Og så må dagen bare blive mega god. Så vi ses i morgen tidlig. Godmorgen. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se mig. Men jeg føler, at det her, udover lige fortællet, jeg bor på det, så er det her sådan, som man forestiller sig, Maldiverne skulle være-agtigt. Der er mega flot. Altså, der er palmer over det hele, og der er solskin og blåt vand og dyr. Og jeg synes simpelthen, det er meget flottere nu. Jeg skal ud og finde noget morgenmad et sted, og så skal jeg nok sidde og læse lidt. Kunne jeg godt tænke mig lige at få læst lidt i min bog. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men det er ret fint. Jeg kommer til at filme lidt mere af rundt omkring her, når jeg lige går rundt om øen. Jeg har fundet et sted at spise. Klokken den er 2 lige om lidt. Det er lidt vildt. Jeg håber, man kan høre mig. Jeg sidder ude ved vandet og spiser. Det er mega flot her. Og jeg har bestilt noget butter chicken og bare en cola til. Ja, det er mega afslappende. Og nu skal jeg bare sidde og læse lidt, imens min mad bliver tilberedt. Og så ved jeg ikke, om jeg skal i vandet også. Det er mega flot. Og vejret er mega dejligt i dag. Det havde jeg ikke lige regnet med faktisk. Fordi vejrudsigten ser mega dårlig ud sådan hele ugen. Men der har bare været fint vejr hele tiden. Jeg er færdig med at spise. Det var mega lækkert.
Der render sådan nogle små mini-krabber rundt med sådan et hus. Det ligner sådan et muslingeskal ovenpå rundt. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Men de er sygt hurtige til at gemme sig, når jeg vil filme dem. Desværre. Men de er mega søde. Klokken er 5 nu. Jeg har brugt dagen på at slappe af og se øen lidt. Det er virkelig smukt. Og der er sådan nogle små krabber over det hele, og jeg er hele tiden bange for at træde på dem, for der er nogen, der virkelig er små. Men det er simpelthen så dejligt, jeg har siddet ude og læst. Jeg har lavet sådan lidt budgeting i forhold til penge og sådan noget på rejsen. Og ja, nu er jeg bare gået ud for lige at være lidt ude igen ved vandet. I morgen der skal jeg klokken 9:30 skal jeg ud og snorkle. Så det bliver spændende. Jeg er ikke så vild med at være i havet, så det bliver lidt spændende at se, hvordan det bliver, fordi jeg går hurtigt i panik, hvis der er bølger og sådan nogle ting. Men ja, der er nogen med, så det skal nok blive godt. Jeg har gjort mig klar til at gå i seng. Jeg skal okay tidligt op, så jeg kan få noget morgenmad. Og klokken 9:30 skal jeg snorkle. Jeg er lidt spændt på, hvad jeg ser, men jeg kommer nok ikke til at filme. Jeg har sådan et cover til min telefon, som jeg kan putte på. Så jeg tænker, jeg prøver at filme. Jeg håber, jeg ser nogle fisk. Jeg håber lidt, jeg ser en skildpadde. Men de er bare så store, så det kan også være lidt skræmmende. Men ja, vi ses i morgen tidlig. Og så må vi håbe, at jeg tør komme i det vand. Jeg er tilbage fra at snorkle. Det gik ret godt faktisk. Jeg var ikke specielt, altså jeg var ikke bange, da jeg var i vandet. Jeg fik set et par skildpadder, en masse fisk, en lille haj. Så det var dejligt. Jeg blev mega søsyg, og da jeg kom på land igen, kastede jeg op. Så det var det eneste, der lige var. Nu ligger jeg lige og ser Formel 1. Jeg har lige været i bad. Og så skal jeg ud og have fundet noget mad, fordi at min morgenmad ligesom er kommet op igen. Jeg har sat mig ud igen, det sted jeg også spiste sidst. Jeg har set Formel 1 jo færdigt, og så slappede jeg bare lidt af, fordi jeg følte mig sådan... Altså jeg var lidt sådan shaky efter turen, og så det der med, at jeg også bliver så hurtigt søsyg og sådan nogle ting. Men ja, så jeg har bestilt noget comfort food. Jeg har bare bestilt en spaghetti carbonara, fordi det er lækkert, og det er trygt. Og det kunne jeg godt lige bruge. Der er dejligt køligt i dag. Hvilket er ret afslappende. Så der er ikke sådan mega varmt. Jeg tror også, det er godt, jeg ikke lå i vandet i sådan den er mega varm sol og bare blev brændt. Altså. Så det er vist meget godt. Men ja, jeg fik set en haj
det er lidt vildt. Og så svømmede jeg lidt med nogle skildpadder og så nogle forskellige fisk. Jeg håber lidt, at jeg kan få nogle optagelser derfra. Men det er ikke sikkert endnu. Og jeg tog ikke min telefon med i vandet, selvom jeg har det der cover. Solen den er på vej ned. Jeg har læst, jeg har gået rundt, kigget, hygget og bare slappet af. Så det er mega dejligt. I morgen skal jeg heller ikke rigtig noget. Så det kan være, at jeg ligger med på stranden. Altså der er den der bikini-strand. Og få læst lidt. Eller, ja, det ved jeg ikke, set noget. Jeg skal se Formel 1 løbet i morgen. Det er den eneste ting, jeg sådan skal. Men ja, det har ikke været så varmt i dag. Det har faktisk været behageligt. Der flyver flagermus rundt over det hele. Og jeg ved ikke, hvad det der det er. Der kravler rotter i træerne. Men ja, det er mega hyggeligt. Det er også lidt, altså det er underligt at være så langt væk selv. Det er sådan lidt underligt. Men det er virkelig også smukt. Jeg tænker ikke, der går alt for lang tid, inden jeg skal sove. Men ja, det må jeg se på. Der er det sødeste par fra Tyrkiet, som de fik spurgt, om jeg ville tage nogle billeder og sådan noget. Der måtte selvfølgelig, altså det ville jeg jo gerne. Og de var simpelthen så søde, og de var bare sådan, ej tusind tak, og jeg måtte gerne komme og sidde sammen med dem, når de sad og spiste og sådan nogle ting. Og om aftenen, der ville de sidde ude på restauranten, og der kunne jeg bare komme, og ja, mega sødt af dem. Så jeg tænker også på et tidspunkt, at jeg lige sætter mig ned og snakker lidt med dem. Men det er altid lidt at være til redde jul i sådan en situation, altid lidt sjovt. Men de var skidesøde, og de var mega glade for, at jeg ville tage billeder. Det tog jo 2 sekunder, altså. Så det var dejligt. God morgen. Jeg ser totalt smadret ud. Og jeg ved ikke hvorfor, jeg har faktisk sovet fint. Jeg har 30 minutter ikke engang til at spise morgenmad og komme tilbage igen til hotellet. Jeg håber, I kan høre mig. Fordi at jeg skal tilbage til Formel 1, og jeg vil så gerne til i starten, så jeg er lige så skynde mig lidt. Men ja, det må jeg jo bare gøre. Jeg tænker, at det skal gå lidt stærkt. Jeg har bestilt sådan en maldivisk omelet, maldiviansk, jeg ved det ikke, Maldivian omelet i hvert fald, og så noget toast. Så det bliver godt. Jeg føler, at jeg godt kunne bruge at finde et eller andet sted, hvor jeg kan købe sådan en øjenmaske eller sådan noget. Jeg skal også hen og have købt shampoo og balsam, så jeg kan nok kigge efter det. Fordi jeg var jo i bad i går, efter jeg havde snorklet, og så kigger jeg, altså sådan, jeg havde købt sådan noget olie det andet sted, at få male til håret. Og det fedtede mit hår totalt til, altså mit hår ser stadig vådt ud, når jeg tager det ud af min knold, selvom det ikke er det. Fordi det der olie bare gik totalt, eller bare var sådan fedt.
Jeg har lige spist, og så ville jeg gerne have haft en smoothie, men den kunne jeg ikke få. Så pegede han på 2, som han sagde var der, og så var jeg, da jeg så sagde den ene af dem, så var han sådan, den er der ikke. Og så var jeg sådan, what? Det havde du da lige sagt. Nå. Jeg har fået at vide, at jeg skal mega tidligt afsted i morgen. Jeg skal afsted klokken 6. Så jeg tænker, at i dag, der skal jeg virkelig gå i seng i god tid. Så jeg kan komme op i morgen, og så skal jeg afsted til næste ø. Så jeg tænker faktisk ikke, der skal ske så meget i dag, udover bare at være til stede og bare rende lidt rundt og hygge og læse. Jeg har siddet lidt med min iPad og lige ordnet lidt derpå. Ja. Jeg er ude og kigge på delfiner. Det er mega hyggeligt, jeg er helt selv. Men det er hyggeligt alligevel. Jeg håber, man kan høre mig. Hvis én ting er sikkert, så er det, at delfiner er en underlig skabning. Jeg ved ikke, hvad det er, der gør, at de får lyst til at springe op i luften og dreje rundt og plaske ned på vandet igen. Altså, sådan en ordentlig maveplasker. Men ja, det er smukt. Men de er virkelig underlige. Ja, vi har sejlet efter dem en time nu. Jeg er kommet tilbage fra at sejle, og det gik meget bedre end sidst. Ja, jeg blev faktisk slet ikke så syg, det var lidt dejligt. Det var mega flot, og der var vildt mange delfiner faktisk. I starten der var der kun sådan 1 og 2, der sådan på lang afstand ligesom sprang sådan. Så jeg var sådan lidt, om det bare var det-agtigt. Men det endte det jo ikke med at være, altså det var mega fint. Jeg fik nogle okay videoer, jeg er ret sikker på. Og nu skal jeg pakke min taske. Klokken den er 5:30. Og jeg skal op i morgen klokken 5:30 eller senest. Så det bliver hårdt. Så jeg tænker, at jeg pakker min taske, og så skal jeg i seng. Og så skal jeg til en ny ø i morgen. Så det bliver spændende, tænker jeg. Ej, det er sjovt på de her øer, for man kan ikke lave vildt meget. Altså, der er ikke sådan så meget igen at lave. Du kan ikke gå hen og se ting, fordi der er ikke noget at se. Det er sådan lidt afslapning og ligge på stranden og hygge lidt og sådan nogle ting. Og det er også fint. Altså, det er dejligt bare at kunne slappe af. Men jeg tror lige, jeg havde brug for os selv at finde ro i det der med bare at slappe af og bare nyde det. Og ikke tænke på, at jeg skal alt muligt. Jeg skal virkelig bare nyde det og slappe af. Så jeg vil sige godnat. Og så starter der en ny dag i morgen på en ny ø. Rigtig tidligt. Tak for at I så med. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video.